Frygt ikke gæs. I det tidlige forår var disse nu værkbrudne fugleskræmsler sat op her i hvedemarken lige her, for at jage gæssene væk, der gik af græsset. Og det var rigtigt nok gnavet temmelig kraftigt ned her. Men ligesom alle andre, så skider gæs jo, og de afleverer noget gødning, og planterne er jo groet fint op. Bare ikke roden bliver revet op, så skal planterne nok klare en gang gæs. I stedet for at gå i panik over nogle gæs, så kunne landmanden plukke disse her perikon. De er nerveberoligende, kan tørres og bruges om foråret.